Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi noget helt normalt Fortnite. Går faktisk ikke engang for nogle challenges eller noget som helst. Bare helt normalt hygge games. Sommer games. Ja, det var egentlig meget. Vi spillede okay. Og blev også fucked lidt. Men altså, det var en ganske udmærket dag. Jeg har simpelthen købt det her skin her. Og det har jeg, fordi jeg købte mange skins i det her spil. Men jeg skal huske at sige, fordi det er rigtig lang tid, jeg har sagt det her. Så tænker jeg, så må jeg godt. Jeg kan godt bruge min kode ind i itemshoppen, når I køber noget. Hashtag reklame, eller Epic Partner, hvad man nu skal sige. Altså det her bundle lige nu, som jeg synes, der er meget fedt. Altså selve skinnet er ikke sådan en stor fan, er det fint nok. Jeg er aldrig stor fan af hende der Crystal. Men pickaxen, jeg elsker når det er noget af det farvet. Og så sådan en backbling, man kan købe på siden af. Så det synes jeg, der er mega nice. Fordi jeg kan godt lide sådan nogle simple backblings. Jeg kan rigtig godt backblings generelt. Der er mange, der er heldig, at spille med dem. Jeg kan godt lide det. Og så er der sådan en til hver måned, man har fødselsdag. Det er ligesom, hvad hedder det, sådan noget horoskoper, men man har stjernetegn og sådan nogle ting. Så er der også noget, der hedder sådan gemstones, eller hvad man nu kalder dem på dansk. Kostal, bare kostaller måske. Og altså sådan starten sådan januar, februar, marts, april, maj, juni, juli, august, september, oktober, november, december. Det vil sige, at jeg er opal, som jeg ikke har hørt om før. Men det var bare en eller anden gemstone. Nu fordi han er diamond. Ja, men jeg rocker februar amethyst. Det passer meget bedre til det skin her. Men det er så et meget fedt backbang, jeg kan godt lide det. Det kommer nok til at bruge en del, kunne jeg forestille mig. Nå, ja. Yeah. Lad os bare komme i gang. Er det ikke fint? Hvornår har du fødselsdag nu? 6. april. April? Hvorfor den sætter du? Diamond da du simpelthen. Okay. Må jeg se det? Du kan ikke se den. Der er bare sådan en... Jeg kan danse, hvor du kan se den. Nå. Den drejer rundt lige om lidt. Ja, sådan det. Det er fordi sådan en backblink, den er meget simpel. Men så har den sådan alle, der sådan, hvad hedder, birthstones. Som jeg ikke vidste, der er en ting. Men det er ligesom horoskoper på en eller anden måde, så er der bare sådan en gemstone forbundet med hver måned, åbenbart. Det vidste ikke, der er en ting. Så du er diamond. Tak, ja. Det vidste jeg godt. Jeg er opal. Det har jeg aldrig hørt om før. Du er pale. Yeah. Ja, yeah. Jeg har været mere mørk end jeg nu, men det var dengang, jeg sådan, var i udlandet. Det er langt, mange år siden, jeg har været det. Prøv at se, det er en fin pickaxe, den her. Det er sådan noget, det er lidt dig måske. Det er sådan noget shiny. Prøv at se, hvor den shiner. Shiny! Den minder lidt om den, jeg har. Ja. Og så er den sådan, alt hvor man kigger hen, så ændrer farven sig. Det kan jeg meget godt lide. En dag synes jeg, du skal cosplay mig. I Fortnite. Skal du bare lave det præcis fra memory, skal du lave det skin, jeg har, og så skal vi spille. Det kan jeg, det er da nemt at lave. Må du gøre det, mate? Det er bare så den der, jeg så har... rigtig clickbait titel. Trolling Noofy with his own skin. Wow, wow. Hvilket rap? Du bruger bare det der rap, der passer til din pickaxe, ikke? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, kun. Det må sikker. Du finde ud af. Det er jeg ret sikker på, du gør. Jeg har ikke en shotgun. Jeg har heller ikke. Det var jo fedt. Okay. Jeg har to pistoler og en hvad hedder det? En AK. Sorry. Ja, okay. Jeg fik alligevel en skar. Det kommer der med mig, den der. Det gør den. Det er wait, what? En sniper. Okay. Den røg så ned der. Den når bare de mange big shields, vi ikke kunne holde. Fuck, den er meget liv, den her. Man kønner, du tager jo damage. Det er sgu ligegyldigt, du. Vi skal prøve at finde sådan et sted, hvor der er mange af dem. Og så kan du sådan... Og der er sådan en masse af de der æg, som skyder dem, når de kommer frem. Så siger de alle sådan... Halløj, halløj, halløj. Det lyder mega fjort. Det kunne være sjovt, hvis de sådan valgte et sprog for det. De forskellige ting sagde hej. Men sådan, det var sådan... Du kunne noget. Et lortspand. Så der var bare en på russisk, der kom frem og sagde, at hallo bliver. Åh nej, det kan den ikke lige. Kom, nej. Her, kom. Tag mig nu. Hallo. Du findes ikke der. Jamen, jeg gik ind i det der skjulested. Det gør den ikke. Kom nu. Kylling er ikke herovre. Jeg dræber lidt kylling. Wait, den skal... Lænd ned. Næh. Hvad er det, jeg siger sådan? Ja, det var den, der angriber. Nå, nå, nå. What the? Det gav den ikke. Okay. Den var bare fuldstændig vanvittig, den der. Ja, yeah, det var lidt... Ja, der er en sådan en der, og så er der en... Noget... Yes. Der. Meat. Tomato Craig, jeg er død. Jeg er død af zonen her. Lortfærd.
Jamen, jeg klikker ikke. Jeg kan ikke nå at sætte. Jeg kan nå ind, hvis du lige smadrer væggen. Ja, den er sikkert for 5, så jeg tror ikke, du kan. Jamen, jeg kan kravle. Ja. Ej, så hårdt kan du kravle. Ja, men der er to væg. Det er nok det. Han to. Jeg kan ikke ramme. Ja, nok. Jeg tager den lige den lange vej. Ja. Åh, oh, banger ud! Okay. Få lige to på. Det kan man ikke. Halløj, kan du høre ham? Jeg siger det igen. Nej, jeg må tage ud. Sig det igen. Hallo. Kan du høre det? Ja, ja, halløj. Halløj, halløj. Det var det stummede en, fordi det var en vende. Hvordan rammer det skud? Wait, what? Wait. Jeg synes ikke, jeg sigtede på ham der, men det gjorde jeg så meget. Hvordan er det tegnet med? Men du er bare bedre alene. Ja, så du har lige sagt det. Jeg er faktisk to. Jeg finder nogle venner, der kan sige halløj til mig. Og jeg bliver stadig ikke taget. Der er en her. Jeg bliver ikke taget stadigvæk. Muffy, er du effekten? Nej, jeg løber efter effekt. Effekten løber efter mig. Og det er også en spiller, der gør. Oh my god. Nok er den anden. Tag af mig! Med til Joanna, jeg misser alle mine skud. Jeg døde. Vi er taget nu. Ja, vi er taget nu. Let's go. We are getting taken. We are getting taget i round. Reboot mig. Kønne, hvor er mit skjold? Det har du så haft mistet. Tror du, jeg bliver skamet, hvis jeg står på den her? Tror den så, at jeg lige er blevet rebootet? Bliver vi skamet? Altså, den burde have... Den er... 51 nu. Så her står vi bare og lyser rigtig flot. Skal vi flyve op i den? Jeg tror, vi bliver skamet. Og det er faktisk en kæmpe skam, det der, fordi den er der. Men den gider bare ikke have med. Jeg blinker stadig, ikke? Ja. Det er sgu ærgerligt. Det er det. Ja, jeg synes lige simpelthen ikke, hvad fanden man... Det er hvor den selv går over på det. Det er virkelig tænkt. Du bliver ved med at lyse op. Ja. Det er sygt nok. I am so shiny. Det har ikke været... Det har ikke været sådan... Det virker som om, de har sådan rushet lidt med at få det implementeret. Ja, altså det er det første gang. Jeg tror ikke, det er en decision, de har haft i overvejelserne så længe, inden de lavede. Nej. Så er det lige... Ja, yeah, jo, I don't know. Ej, det fungerer ikke helt. Yes. Wow, så prøver du lige at pitte mig. Ja, yeah, det er det. Det er langt siden, man spiller GTA, så savner man lidt at pitte folk. Men kan man egentlig bare brage ind og løfter den så? Nej. Easy overhaling, easy life. Nok af dig. Rap Aqua. Wow. Aqua. Aqua. Ja, han nok igen. Så er meget bøvl for ham op, hva'? Han havde en guldbom til mig. Der er en par, der kommer op til mig, tror jeg. Jeg bliver attacket hele tiden. Det gør jeg også. Det er lidt i attackene. Ah, det er ikke den bedste. Det er ikke den bedste, du har kommet med. 100. Nice. Come and take me, my friend. Nice. Den ene er rent for lidt over 50. Det er launching. Har de lige under 50? Der er forrest og crack. Han er ramt to gange ud. Han jiggler helt vildt. Ja. Jeg smider scanneren, jeg tager et medkit med her. Men, okay. Nå, fuck. Vi er inde. Nå, ja. Han nakker min alien, den bitch. Det er vel egentlig kun godt. Nej. Og fordi ellers så var du bare... Så var du død, jo, hvis du ikke. Nej. Men han er stadig omkring mig, han ikke? Du er stadig oppe. 105. Jeg løber. Ja, hvis jeg skudt for i ryggen. Nu har jeg ikke glemt. Er du her? Ja. Det er desperate times.
Yep. Vi bruger match for at spise æbler for 5 HP. Ja. 172, hvor den fanden rammer mig så meget derfra. I don't know. I like it. Launcher. Han hopper ned og døde, ikke? 130 på den anden. Jeg kan blive begge to low. Lock den ene. Ja, jeg fik den anden. Nice. Der var god damage der. That's what we like to see. Der er en tilbage. Ja. Jeg popper lige et midkit, kønner. Han spiller for det hele. Okay, det var ikke connected på særlig meget. Ej, det er uheldigt. Pas mod i zonen. Så danser på mig. Okay, men så hopper ikke mine ting. Det er fint nok. Åh! Ej, han er nødt. Åh! Nej, kom igen. Det var altså godt kæmpet. Fuck. Ej, han skulle lige... Jeg troede, det var virkelig connected på mig meget. Det var det ikke overhovedet. Jamen, jeg døde. Okay, men jeg fik en år. Okay, jeg døde. Okay. Hej. Jeg fik den. Så godt. Men jeg fik en år. X. Hvad de laver der. Jeg er sammen på den næste tid. Jeg fik en år. Nice. Jeg fik en tid. Jeg synes, vi skal melde alt, vi får. Okay. Jeg stod ind i hovedet med den her gun her. Fik du den? Er det en fåning? Nej, det er rigtigt. Jeg har fået en fjende. Er det ikke en form for fåning? Jeg skød mig selv væk der. Det var lidt dumt. Jamen, er det du har fået? Næh. Jeg har fået to tids. Jeg fik et skud i ansigtet. Nej, det er rigtigt. Okay. Altså, jeg skal ikke bruge det mere end det, jeg har. Ved du hvad, jeg er et supply drop. Hvor skal jeg droppe en lille en cool tag ind? Jeg har en cool tag. Men det vil jeg godt. Nå, for, men sådan. For, okay, bare lige for at give noget til folket. Jeg har lavet kys. Ja, du er noget for mig. Shit. Nej. Uffi. Er du ude i rampen? Den ene her er op. 26. Not something to rope hurrah for. Okay. Jeg kan godt lide det der bygge et lille hus ved siden af. Hvad for et lille hus? Skal du ikke tage det samme træ som mig, din? No. Så skal du ikke tage det samme træ som mig, jo. Nej. Hvor mener du det? Hvorfor tager du det samme træ som mig? Det er sgu da dig, der tager det samme træ som mig også. Nok. Hvem er mig også? Yeah. Vi løber den forkerte vej. Det ved jeg godt. Jo, den ryger der. Øj, den flexshotter bare over på os, mand. Kønne, du bliver ikke ramlet. Det er sgu da Neo. I kalder mig Neo. Ja. Det vil jeg synes dig bare hoppe ind i en par griben. Ej, se den er shiny, shiny, shiny. Det havde du at se. Ja, men der er en ryger der, men ikke. Nej, ikke nu. Det er godt nu. Fedt, dør jeg nu. Nej, gør ikke. I have on my head a little thing. Han døde mere. Det gør ham den anden også. Nice. Fordi jeg dræbte ham, kan jeg. Godt lavet. Tag mig nu bare. Tak. Det er derfor, de der områder er der nu, kan de spawner sig der, tror du ikke? Nej, for da det sted, jeg har fundet dem allerflest gange, det er der, hvor du er nu, sådan lidt omkring din tårn der. Ja. Altså, det, også, det troede jeg også først, at det var der, det ville spawne. Det ville give god mening, men det virker ikke sådan. Det kan også være, at det er der, dyrene så er kommet fra, at de så er gået hele vejen derover. Ja, men den, der var ved mig, den gik fandme ikke særlig meget, så jeg tvivler på, at de har IQ til at bevæge sig nogen steder hen, faktisk. Nå, okay. Den drejede bare rundt. Jeg løb bare rundt om den. Den drejede bare rundt, den bevægede sig, ikke? Ja, nogle gange der... Nej, fuck! Hvad Halløj. For? Jamen, det er fordi, de ikke lige vand. Why are you fuck? Kom nu her. Ej, jeg skal drøbe. Kom nu. Sæt dig på mig og red dig selv. Tak. Sæt dig på den. Ja, de er ikke så glade for det. Jeg tror, der sidder nogen oppe på den bakke der. Jamen, så er det godt, vi har rigtig mange mats. Nu må vi se, hvad de gerne vil. Der holder du lige mig. Jeg kan ikke på to sider. Hey, fuck it. Vi går krig mod ham herude. 34. Er mit hoved døde. Oh shit! Han er nu sgu ind i vores buks. Buks!
Uha. Fuck. Hallo. Yep. Det var et fuck moment, der ville noget det der. Har det bare den næste? Knocket. Så kan du lade med at skyde min push, din bitch. Huske, bitch. Noob master og sådan en smiley. Og i dag, hun har bygget baser. Det er smart. Så joiner jeg lige den baser. Jeg skulle så meget have været med på det launch. Ja, yeah, det ved jeg godt. Ja, jeg synes, jeg har ikke taget sådan en. Jeg kunne få masser af kills med den. Altså, jeg er inde, og jeg ligger rimelig safe lige nu. Lige først ham der. Om jeg fik en af dem, der var rigtig irriterende. Det tog solos imod. En over os, den anden er derovre. Nice. Jeg tror sgu spillet var færdigt for mig, det må jeg lige nu. Folk er også blevet rigtig gode til at ramme med den der. Ja. Den lille laser, der bare følger med, det er bare fuck. Ja, han rører noget nu. Det gør han ikke, han nåede ikke. Vi går ned. Elko bare efter ham. Oh! Han er nødt. Oh, du fik ham, nice. Fuck. Hvis det, han redder sgu da sig selv, det gør han ikke. Jeg føler ikke rigtig, jeg ramte ham. Præcis! Oh! Jeg er på ham! Se, det er der, jeg fik nogle jægerskud der. Jamen, jeg har 19 i mit magasin. Nå, okay. Er 20. 11. Ej, det var så fordi, han ikke havde med det der. Ja. Jeg kan altså godt lide det her. Altså, det med, fordi de forventer ikke, at man bare lige kan hoppe så langt op og peak. Det er, den er de har altså great potential, dem her Nufi. I like them a lot. Very much, actually. You like your look? Yes.